두 주시더라고. 나 너무 들어갈 것 같아. 줄 마음에 오면 Głowie ci się pokręciło. Suko? En kat, den har 9 liv. Så er en måge 1000. Roll your bumper and wind slow. 'Cause you got the light now, you got the light now. Ja, han skal score. Hvad? Ja. Han er... Altså, han er da kommet her ind, fordi han ved, at jeg kommer. Det kunne være et tilfælde. Ej, prøv at darling, nej. Valgstederne, de er lukket nu. Okay. Af særlig karakter. Det er det hold. Så er Jakob Kruse kommet. Formanden for Ungdomspartiet. Let's go. Roll your bumper and wind slow. 'Cause